Velkommen til naturskønne Farsø i Vesthimmerlands Kommune. Med Limfjorden som nabo har byen og området et væld af muligheder. Og spørger man arkeologerne og borgmesteren, er området omkring Farsø noget ganske specielt. Ja, det er jo potentielt den ældste by i verden. Det er her ved køkkenmødingen i Ertebølle, de første danskere slog sig ned for over 7.000 år siden. Farsø kan også bryste sig af andre historiske begivenheder. Det var nemlig lige her, at forfatteren Johannes V. Jensen samlede inspiration til de mange digte og bøger, som i 1944 blev hædret med Nobelprisen i litteratur. En anden prisvinder er Himmerland Golf & Spa Resort, som atter engang er blevet kåret til Danmarks bedste golfhotel. Når familien vælger feriested, så kan alle blive enige om Himmerland, fordi der er golf til fatter og måske også til mor, og ungerne de kan lave alt muligt andet, eller være med ude og spille golf, men der er muligheder for alle. Himmerland Golf & Spa Resort er en af landets smukkeste golfbaner, og lægger blandt andet græs til European Tour-turneringen Made in Denmark. Hvad enten du er øde eller nybegynder, finder du her de perfekte rammer for golfoplevelser i verdensklasse. I Farsø finder du også Valpsund Golfklub, som er unikt placeret med udsigt over Lovnsø og er en bane, som udfordrer uanset niveau. I Valpsund kan du også opleve det charmerende havnemiljø med strande, lystbådehavn og restauranter. Byen har knap 700 indbyggere, og det er herfra, man kan sejle til Sundsøre med færgen Mary og nyde den fantastiske solnedgang. Midt i Farsø finder man Farsø Rådhuscenter, som er landsdelens største overdækket indkøbscenter på hele 12.000 kvadratmeter. Med 3 supermarkeder og 16 specialbutikker, som sammen med resten af byens butikker gør, at i Farsø her handles. I Farsø fokuserer vi meget på sundhed, trivsel og læring med et helt unikt projekt mellem foreninger og skole, som er til glæde for børn og unge i Farsø. Her er trygt at bo, vokse op og blive gammel. Vi har pasningsgaranti til de mindste, børnehaver og skoler til de mellemste, og masser af aktiviteter til alle aldre. Også når det gælder kultur, omsorg for de ældre, og ikke mindst fritids- og sportsaktiviteter, ligger Farsø i førertrøjen. Hjulpet godt på vej af lokale sponsorer. Erhvervslivet i Farsø er dynamisk og varieret og byder på små og mellemstore virksomheder. Her på Outline-fabrikken i Industrikvarteret har over 200 medarbejdere travlt med at producere kvalitetsvinduer og døre. I samme område finder man virksomheden Time Danmark AS. Her sælges og monteres mandskabslifte på køretøjer, som f.eks. på kassevogne. Virksomhedens store brand, VersaLift, er verdens mest solgte lift til montering. Siden 1894 har Farsø Sygehus været en af byens store arbejdspladser, og er det stadigvæk. Som en del af Aalborg Universitets Hospital og med ca. 130 ansatte, modtages der omkring 3.000 patienter årligt. I dag er Farsø og omegn i rivende udvikling. Og med regionens billige jordpriser og byens idylliske beliggenhed, er der gang i byggeriet af nye boliger. Lige her bygges der lejligheder, centralt placeret ved kirken og søen. Vi står midt i Farsø by, hvor vi planlægger at bygge i alt 48 boliger. Er man til masser af plads i naturskønne omgivelser, findes der nye byggegrunde på Idunsvej. Med naturen på den ene side, samt skole, stadion og fantastiske idrætsfaciliteter i og omkring Dronning Ingrid-hallerne på den anden side. Her sælges der grunde fra 400 til 1400 kvadratmeter til fornuftige priser. Vi står her på Idunsvej. Der er 33 grunde. De er fra 400 kvadratmeter til 1400 kvadratmeter. Så her er plads til rigtig mange børnefamilier. Det er ikke kun helårsboliger, som hitter i Farsø. Det gør sommerhuse i den grad også. På grund af den gode beliggenhed ved Limfjorden findes der knap 2.000 sommerhuse i området. Her kan man både købe og leje, hvis man ønsker at holde ferie i den smukke natur tæt på Farsø by. Er du til et aktivt liv i naturen? Smukke omgivelser? Spændende erhvervsmuligheder? Byggegrunde og huse til fornuftige priser? Og ikke mindst trygge rammer for børnefamilier? Så er Farsø noget for dig. Det findes ikke bedre. Farsø. Meget mere, end du forventer.